Det er så almindelig staniol her, ikke? Så bliver det puttet ned i noget vand med det her. Det er vand med caustic-soda. Og det skulle så sammen med staniolen danne brint under udvikling af varme. Så er I klar med ballonen, drenge? Og hvor mange år sammen er det? Det skal rimelig hurtigt ned. Istræninger ned i den der? Nej, det er mere det, at måske jeg tænker på istegning. Altså det er sådan, se det der, der vil have... Jeg fandme håber, det ikke går i stykker. Sådan der. Koster sådan en der ballon der meget? Nej, er du på det? Jeg ved det godt. Jeg ved det er stort en ballon. Det lyder som om, der siver luft forbi her. Det går jo ikke. Er den varm? Nej, den er ikke så varm. Men det er sådan en underlig proces, sådan den her, fordi nogle gange så lige pludselig bliver den ekstra varm. Snor omkring her, så den holder lidt mere tæt. Det går ligesom ikke vanvittigt stærkt det her, hva'? Den bliver så stor her, så tror jeg, den bliver god, ikke? Nu begynder den også at blive sort hernede, ikke? Men den bliver langsomt større og større. Jeg tror også, der er ved at komme mere gang i processen dernede nu. Så bliver det sådan, så bliver det mere sort, og sådan, du kan se det bobler dernede, ikke? Hvis den ikke har stået i det der vandbad nu, ikke, så har den allerede været så varm, så plastikken var smeltet. Ja, måske er den ved at være der nu. Skal vi sige, den er der? Boy! Ah! Åh nej! Åh nej! Okay, der kommer en brag lige.